Hej mennesker og velkommen til episode 2 af Minecraft sæson. Eller sæson. Det er nok med en episode. Men ja, lad os bare gå i gang. Opbygger terræn. Rose. Okay, vi er nede. Sidst jeg var her, så var jeg i gang med at lave køl. Og ja, det går fint nu. Og ja, jeg glemte lige, jeg skal lige lave min skin om. For den her skin, den er koks fuldstændig. Ja, i dag vil jeg faktisk med at snakke sådan lidt om mig selv generelt, hvem jeg er. Jeg hedder rigtig Nabil, men bliver kaldt Peter af en eller anden grund, jeg ved ikke hvorfor. Jeg er født i Danmark, mine forældre er libaneser begge to. Og jeg bor i Thisted, går på Østerskole sammen med nogle venner, kammerater, hvad kan man sige. Jeg er 13 år, uden hår. Ej, jeg er 13 år. Fylder over den 8. november, jeg er 14. Det vidste det. Det er ikke særlig meget mere. Jeg lever med begge mine forældre. De er ikke skilt. Ja, det var vist det. Så kan I bare lige skrive kommentarer, hvis I vil høre mere. Den her video, den bliver lige så lang som den sidste. Cirka på 12 minutter. Der omkring. Ja. Jeg tror jeg cutter her indtil jeg finder en cave. Hej. Okay, jeg har været nede i 5 minutter og har endnu ikke fundet en cave, men jeg har fundet noget guld. Jeg tror det er tegn på, at der er en cave meget tæt på. Eller hvad? Hvis det er, at det er for mørkt, at I ikke kan se noget, så skriv venligst i kommentaren, så jeg kan huske det til næste video. At jeg skal gøre det lysere. Og ja, jeg fandt faktisk også nogle torches længere op. Dem tror jeg ikke. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg ved ikke rigtig hvorfor jeg ikke kan finde en cave. Prøv at gå op. Jeg fandt også en iron. Så fandt jeg også noget kul her. Der er meget andet. Jeg prøver at gøre sådan mange mennesker til en film. Jeg får mange visninger, jeg kan rigtig godt lide at film. Og så lave episode samtidig. Det kan jeg rigtig godt lide. Men det er noget andet. Hvis der ikke er nogen, der ser dem. Men jeg giver ikke op, i hvert fald. Lad os se, hvad vi har her.
faktisk gå op og se til vores lille farm. Der mangler stadig. Jeg kan faktisk ikke tage noget sten. Øksten, og så prøver jeg hen og skaffe noget træ, så jeg kan begynde at lave et hus. Episode 3 bliver starten på et hus. Det kan jeg godt sige. Det er et kæmpe træ. Og det kan godt være, det bliver noget med hvad hedder de, anime gaming. Jeg ved ikke, hvordan man udtaler det helt præcist. Men det kan være, at vi kommer til at lave en let's play sammen. Smækker lige et link nede i beskrivelsen, så jeg lige kan tjekke dem ud. De er også i gang med let's play. Det er også første episode af. Så det kan være, at jeg også lige skal tjekke dem ud. Jeg lægger lidt, kan jeg se. Nummer 33. Det bliver bare et lille hus. Men det bliver i hvert fald ikke nu. Ups. Det var ikke så smart. Det er først i episode 3 i forhuset. Nu skal vi bare chille. Jeg skal lige lave det her om. Jo, det har jeg. Jeg har sammen med noget kul. Det kan være, jeg skal prøve at udvide det her lidt mere. Det er ikke så smart. Ej, det var mindre smart. Sådan. Den havde jeg ikke lige set komme. Men selvfølgelig, hvis I kan lide det jeg laver, thumbs up, smid en kommentar, subscribe, gør hvad I vil. Men jeg tror, jeg siger farvel, og så ses vi i episode 3, hvor jeg får lavet mit hus færdigt. Farvel.